Vi er til fest. Fødselsdagsfest for Susanne, der blev 62 år i går. Nej, i dag faktisk. Og Glorias mor, som ikke er kommet endnu, som vi har fødselsdag. Og der er blot kager. Glorias familie er samlet, og vi har fået lov til at være med her. Se mig, mor. Ej, jeg er en der render lidt rundt. Nu har lige forklaret, at den her smukke kage er fra, som man lavede på dengang Glorias mor derovre. Og jeg laver bare vlog. Ja. Og den her kage er lavet til Susanne, som bliver 62 år i dag. Der er rigtig, rigtig mange mennesker. Glorias søstre, hun er 4 søstre. Hendes fætter og kusine. Vi har på en restaurant, der er rigtig flot bygget op. Og lige lidt udenfor. Der er en af Glorias søstre. Der går lidt udenfor i varmen. Der er ved at blive tilberedt noget mad over gulv her. I kan se, der er aber over i buret herovre ved siden af. Der er et skilt, hvor der står, at de ikke vil fodres. Glorias mor er slet ikke kommet endnu, men jeg vender lige tilbage, når hun gør.